Jo, kom nu. Ja, kør. Hvor er han sej. Kig far. Alt andet end en rigtig brunch. Hvordan spiser man det? Vi tager lige beviset her. Det skærer man ud. Så kan jeg huske, når jeg kommer hjem. Det skal du have det, som det rigtig skal gøres. Ja, det er rigtig smart, ikke? Rigtig. Jeg havde gode ture, jeg havde, for jeg havde jo 2 kærester. Og de var tvillinger. Men så flyttede vi til Klampenborg. Nå, Lad os se, nej, hvor fint. hvor mange kærester du har. Ja, jeg ved det jo godt. Ja, jeg ved det godt. Okay.